Hallo, Morten Fær her. Det er en mærkelig form for video. Jeg har ikke rigtig prøvet at lave sådan noget her før. Det er egentlig bare noget, jeg har lyst til lige sådan at prøve. Sådan lige bare sådan tænde kamera, og så prøve at snakke, og så prøve på at uploade nogle af de der sindssyge redigeringer, jeg plejer at lave. Jeg ved ikke, der er endnu set Gex og Johnny Gader, så gør, altså, man burde kunne gøre det på en eller anden måde. Så det prøver jeg her. For jeg vil rigtig gerne prøve at snakke om det der med, at min kanal den fik et strike her for ikke så lang tid siden. Fordi der er rigtig meget forvirring med sådan noget. Jeg kan huske, nogen på min stream, de spurgte sådan, hvorfor. Og jeg prøvede at forklare det så godt som muligt, men det er fandme svært, for jeg ved næsten ikke engang selv, hvorfor jeg fik det. Og det der med strikes, det er jo en rimelig reelt stor ting med YouTube. Altså tre strikes, så er det ude jo. Altså meget baseball-agtige rules. Og vi har set det med Mateus for nyligt. Han mistede sin kanal på grund af tre dumme strikes. Dumme og dumme, der var nok en reel grund til det i hvert fald, men men jeg har aldrig fået strike før, og det har jeg fået nu, og det har jeg ikke engang til, jeg tror det var juli, starten af juli forsvinder det igen. Heldigvis. Jeg er glad for, at de forsvinder. Sådan var det ikke før. Før der var det sådan permanent på din kanal, og så var det noget med, altså med første strike, så kunne du vist ikke få revenue, altså reklamepenge og sådan noget mere. Det var, det er i hvert fald ændret sig, det ved jeg. Men ja, min første strike, wow. Jeg var faktisk virkelig confused og så meget bitter over det, fordi jeg tænkte, why? Altså jeg ved godt, at jeg laver sådan meget edgy comment og måske ikke så family friendly, og YouTube har virkelig ændret deres regler rigtig meget til, at det du laver, det skal du kunne gå ind under alle kategorier, kan man sige. Så jeg var på en måde bitter over det, men ikke helt bitter over det, for jeg tænkte, hvis der er nogen, der skulle få et strike, så var det nok mig. På en eller anden måde. Men den grund, jeg har fået striket, er fucking åndssvagt. Det er noget, jeg aldrig kommer til at forstå, og der kan ikke rigtig gøre så meget ved det, så ingen grund til at svælge det. Men det der skete, det var, hvis vi lige skal komme i historien her, det var at det var en fredag, jeg kunne huske, jeg lige var ude at træne. Så kommer jeg hjem, og så får jeg ved den her besked på YouTube. Hvis du ikke ved det, hvis du får et strike, så dukker det bare op i en frontpage. Den laver bare jumpscare på dig, hvor sådan, bøh, du har gjort noget fucked up, ikke? Altså, og der stod der, at jeg havde fået strike, og jeg var bare sådan, undskyld, hvad? Altså jeg var helt væk, altså. Hva? Altså, hvad fanden har jeg lavet? Så går jeg på min kanal, og jeg har så fået strike over den her video, som jeg har lavet for godt og vel 5-6 år siden. Altså meget lang tid siden. Noget af det første, jeg sådan seriøst havde uploadet på YouTube, hvor jeg havde redigeret og faktisk gjort det til en watchable video. Det var sådan noget lort. Og det var en video, der hedder Shot in the Butt Challenge, min af titlen var. Nu er den så blevet slettet, fordi på grund af, ja, det sletter videoen, by the way. Ja, det var sådan en video, og det handler om, at mig og tre af mine kammerater, Rune, Lukas og Møller, mine tre homies way back, vi lavede sådan en challenge, hvor der er, at vi skulle lave Try Not To Laugh, og den der grinede først, han skulle skydes med en softgun, og den er sjovt nok, den softgun har jeg faktisk stadigvæk, og den sidste, der grinede, han skulle så være den, der skød, og det var så Møller, som tabte, og det var min lille Lukas, der skulle skyde, eller sådan noget, det var også lige meget, men pointen var den med, at vi havde lavet Try Not To Laugh, så skulle vi ud på min forældres terrasse, og så skulle vi så skyde Møller med den her softgun. Og den har været op i rigtig mange år, uden problemer. Uden noget problemer. Altså, der har aldrig været noget med en warning eller community guideline, et eller andet. Der har aldrig været noget. Altså lige så blev den bare høvlet. Og det synes jeg er mærkeligt, fordi det er sgu da ikke fair overhovedet. Men ja, det er, når man bare snakker og ikke kan redigere, så skal man lige sørge for, at det ikke er for meget stillet, ikke? Eller vi kan også bare lave stillet, så fuck jer, ikke? Men ej, ja, jeg fik der strike, og videoen selvfølgelig blev taget ned, og der var jeg sådan lidt, why? Fordi der stod ikke nogen steder, hvorfor direkte det er sket. Og der kan min teori altså komme ind og spille, men det var stadig lidt træls, fordi at hvis det nu havde skrevet hvorfor, så kunne jeg måske sørge for, at det ikke ville ske igen, ish. Så jeg blev meget sådan, hvad gør jeg? Fordi hvad er reglerne? Det første jeg faktisk gjorde, det var at submit den der, hedder en appeal. Altså hvor der du kan sige, hey, der er noget galt her, fordi det er nok noget botværk, der går ind og gør det. Så der gik jeg ind og sagde, kan I lige tjekke det her igennem manuelt, fordi jeg tror ikke, der er noget galt. Og så gik der, hvad, 5 minutter, så blev den bare denied. Altså de sagde, nej. Så de mente reelt også manuelt, at der var noget galt med den her video her. Så jeg gik ind, og så sorterede jeg det ved alle mine videoer igennem. Det var i hvert fald noget, kunne være grænseoverskridende til den niveau, ikke? Så jeg blandt andet også fjernet den video, jeg lavede for et par måneder siden, hvor jeg lavede sådan jokes med ham der Kasper Drømme. Det der med taste test, det der med, at jeg tog fucking vaskepulver og rengøringsmiddel og sådan noget, og så lå det som om jeg drak det. Det har jeg fjernet, for jeg tænkte, det skal ikke være op så. Jeg sorterede bare godt og grundigt i det, som jeg synes var på samme niveau.
Men jeg begyndte så at teorere lidt omkring, hvorfor at det så blev, altså det skete. Og en af mine første ting, jeg tænkte over, det var det der med, at der var kommet den her regel på YouTube for børns beskyttelse tilbage i, jeg tror det var 2020-reglen kom, og som egentlig bare handler om, at alle de videoer, der bliver uploadet på YouTube, de skal markeres, om de er til børn eller ej. Fordi dem, der så ikke er til børn, de bliver så ikke sat ind i det, der hedder YouTube Kids. Det vil sige, den YouTube-platform, der er til børn, du ved, kokomælen og alt det der lort, ikke? Jeg hedder kokomælen, mand. Og jeg kan huske, alle mine gamle videoer, før den regel kom, altså før 2020, de er jo ikke blevet markeret. Så min teori er lidt, at den så er, du ved, fordi der bliver skudt med en softgun og får et mærke og sådan noget, og så har de tænkt, ah, det er ikke lige for børn. Og så har de så valgt at fjerne den. Eller strike den, nærmere. Destruere den, smadre min kanal halt. På grund af det. Så det jeg så gjorde, det var, at jeg så gik ind sådan om aftenen på samme dag, og så gik jeg ind og bare markerede alle mine videoer som Not For Kids. Og det var faktisk, jeg tænkte faktisk ikke til at starte med over det, men det var fordi, jeg sad og snakkede ind i en group chat, jeg har på Snapchat med nogle YouTuber. Og en af dem var Holst, og han fortalte det der med, at det var markeret på den måde. Og jeg var sådan lidt, fuck, det er det sgu da ikke. Så der gik jeg ind og markerede alting. Så nu håber jeg, at det er clean. Nu håber jeg, at det er clean. Og det er sådan basically, hvad der skete. Og der har jo selvfølgelig ikke været noget siden, og jeg strikede forsvinder på et tidspunkt, så jeg tror, jeg er good. Jeg frygter heller ikke, det gør jeg i starten. Jeg frygter heller ikke, det kommer til at ske mere overhovedet, fordi det var jo en gang i, hvor mange år min kanal ikke kan findes, altså 10 år på snart det her tidspunkt her. Så jeg regner ikke med, at det sker igen. Så jeg er ikke rigtig bekymret. Men det gør mig stadig sådan lidt bekymret, fordi nu ved jeg godt, at det måske kan være på grund af min egen fejl med det her med markering, men det ved jeg jo ikke, fordi som sagt, YouTube skrev jo ingenting. Det skrev intet om, hvorfor specifikt der var noget galt med den her video her, hvilket jeg synes er meget uprofessionelt, men på samme tid, så er det jo sådan, at de kan jo gøre det ved alle mennesker i verden, tror jeg. Fordi der er vel mange, der bliver striket hver dag, kunne jeg forestille mig. Så det er sgu bare lidt træls det hele. Men ja, jeg tror, vi overlever. Jeg tror, vi overlever. Jeg tror sgu ikke, der er mere. Og hvis der er, så ja, farvel. Men ja, det var egentlig, jeg tror ikke, jeg er så meget, jeg vil sige. Det ved jeg ikke. Det er det, der er svært, som sagt. Når man ikke kan klippe, så ved man ikke, om man har glemt noget. Og så er man sådan lidt, oh fuck, og så skal man tænde kameraet igen, og så er det pisse ligegyldigt. Så ja, nu prøver jeg bare at uploade det her. Så hvis I synes, det er spændende, nu bliver det her så uploadet min second channel, som ikke er rigtig mange viewers på. Men altså, hvis der er nogen, der synes, det er spændende at høre mig ramble med et eller andet, så bare sig det, så kan jeg lave flere af dem her, højst sandsynligt. Så kører vi bare en fuld Johnny Gade på min second channel. Ja, jeg sidder bare derude, jeg venter på mad. Jeg har mad i ovnen, så spisetid, it's about. I kan da se, hvad klokken er, det er ikke smart? Wow! Okay, nu snakker jeg udenom. Nå, kan I have en fortsat god dag? Det var lige mig, der ramblede lidt, og så håber jeg, jeg har gjort lidt mere syn på omkring, hvordan alt det her med strikes og sådan noget fungerer. Det er der en, jeg har. Det er nogen, der ved sikkert mere, end jeg gør. Så. Men hvis jeg har nogle bud omkring, hvorfor det måske kunne være sket, så let me know in comment, og så kan vi tage den derfra. Anyways, I'm out. Farvel.